Rebecca. Er du ikke til kemo? Nej, kemo er jo slut. Du tager bare en taxa til det. Husk at få en kvittering. Han er ikke et møgsvin. Man skulle da ikke tillade sig. Man burde jo få et par rockere til at give ham en huskekane. What the hell do you think you're doing? You have to look. Are you drunk? No, I'm not drunk. What's wrong with you? Jeg skal til Italien. Min datter skal giftes. Well, my son's getting married in Italy. I'm Philip. Ida. Hej. Hej. Hej, lille mommy. Hvad er der, far? Hej, skat og pige. Man skal gøre det ikke helt ned for borgerne. Drama. Hej, søde. Og tak fordi jeg måtte komme med så kort lunde. Det skal nok blive hyggeligt. Just love Italy. The food, the wine, the romance. Don't you? No. Det kan jo godt være, han bare vil være alene. Nej, hold da op. Det er ikke nogen, der vil. Mor. Hvad er det? Du ser pæn ud. Derovre. Hej. Hej. Smuk. Tak. Kan du komme ud på sofaen? Ja, ja. Nej. Man må altså godt have sex, inden man bliver gift. Det ved du godt, ikke? Skulle du ikke komme i seng? Nej. Hvorfor det? Til gengæld har du et fantastisk ord. Det er meget smukt. Den ryg.